Hey, hvad så YouTube, og velkommen til den her nytårs hilsen. Så lige nu er klokken 17 så ja, 5 timer nu. Så vi skyder stadig raketter herude. Så, men jeg vil gerne høre først sende godt nok til Alex Cool Kid. Ham har jeg spillet meget med på Twisting 3, så jeg sætter link ned i eller beskrivelsen. Så vil jeg gerne tak til Sjavsen. Introen er den der sejlagtig. Ja. Og så vil jeg gerne så Ludvig DK. Han har snakket meget med på Skype. Og så er jeg også Microsoft, som I alle sammen kan join på. Ja. Jeg er sikker på, når det mere, så jeg filmer det ude, så måske ved ikke helt, men vi ses i det nye år. Så inden jeg ses. Hej hej.